Vi skal have tyndet ud i æblerne, for kun ved at tynde ud i dem, så kan vi få nogle store æbler. Og det vi egentlig gør, det er, at vi fjerner selvfølgelig dem, hvor der er ormeangreb i. Og her kan vi se, at der er en orm, der har bidt sig godt fast her, så den drejer jeg simpelthen af og smider væk. Drejer lige et par omgange, og så burde jeg kunne trække den væk. Så går vi længere hen og kigger, og vi kan se heroppe blandt andet, at der sidder sådan tre æbler lige klodser op og ned af hinanden her. Og der fjerner vi altså denne her. Så væk med den. Så får de to andre luft og plads til at udvikle sig og blive store. Hvis vi kigger lidt længere hen her, så får jeg øje på sådan en lille svip her, som vi også lige kan se, de plejer normalt at slippe med det samme. Så de skal altså også væk. Så kan de andre her få lov at udvikle sig, men de sidder jo alt for tæt. Så her der tror jeg simpelthen bare, at jeg lader det største være. Så væk med den, og væk med den, og så tror jeg også, at jeg tager denne her væk. Sådan der. Så jeg har altså fjernet tre fra den her lille gruppe her.